Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag der er vi på min second kanal, fordi jeg vil lige tale om noget hurtigt. Og der er en alarm udenfor. Det var da mega frustrerende. Nå, den video har blevet super meget redigeret, fordi at det har jeg ikke lyst til. Jeg undrer mig lidt over en ting. Stanley MOV, han er et praktisk eksemplar på det. Han har selv sat det her, jeg skal til at sige nu. Og jeg vil ønske lidt det samme som ham. Hvorfor er det, at man ikke kan have det sjovt længere? Helt seriøst. Du kommer til ham. Han er omkring de der 30 år gammel. Han er dansker, men er fra hvad ved. Plejer at arbejde inden for noget lastbilchauffør af en art, men nu er han jo til fuld tid. Og jeg sagde her, han har en plan med 650.000 visninger, eller følger en med 400.000 visninger. Og det er fordi, han laver engelsk content, hvilket, by the way, credit for det, ikke noget der. Men en fucking ting, som han har så fuldstændig ret i. Forklar mig lige en fucking ting. Hvordan kan det være, at som ham her siger, man kan ikke have det sjovt længere. Fordi ham her, ikke? Han er definitionen af, hvis jeg skulle vælge en person, jeg vil gerne leve en dag i hans sko, for at sige det pænt. Han laver content, han var på TikTok, det er han faktisk lige hoppet fra, fordi at folk de var nogle kæmpe klaphoveder, for at sige det pænt. Det vil jeg ikke gå for meget ind i. Det har ikke nogen marker. Selvom jeg måske har defendet ham lige lovligt grovt og ærligt, fordi at folk var nogle svin, ikke? Men prøv at se her. Han poster vitterligt, whatever. Han har på editors. Han elsker det, han laver. Han kan godt lide at kreere. Det føler han lidt af hans purpose in life. Hvilket, der er jeg måske lidt enig. Lidt på man eget vedkommende. Det må jeg spænde mig ærligt. Men han poster lidt shit. Det kan være very lidt ved LGBT. Alle er velkommen. Alle kan hygge sig. Alle kan have det fedt. Og det er jo lidt det, jeg prøver at bygge op nu, jeg gør. Jeg er måske bare lidt for closeted til at gøre det. Altså, jeg er ikke til mænd. Det er bare, jeg har landet det godt. Og det er også helt fair. Jeg forklarer mig lige. I det på hans webshop. Han har lidt sjov her. Der er en post, den er rigtig fin, den er dejlig. Yes, det er så fint. Og så har han lavet de her poster. Jeg synes de er fede. Og det er den her. Og du ved, det, noget der er fedt ved det er hans hund, han har lavet om til sådan en kage. Og så kommer der en og afleverer det, ikke? Jeg synes, det er så fedt, fordi jeg så på en video. Det er ham i sådan en kæmpe fursuit. Du ved, sådan fucking jeg tror, jeg skal finde det. Stan furry suit. Ja. Jeg prøver at finde den her. Supports furries and people hate it. Det er the truth. Den der. Jeg har ikke headset på. Fuck. I have kept a secret from you for a very, very long time. I have been hiding in the shadows, keeping my hobbies to myself, not to expose who I am. Comfortable enough in my skin, I am comfortable enough in my body to reveal myself to you guys, to show you who I actually am. And in order to do that, I gotta slide into something a little bit more comfortable. Måske, jeg ved ikke om det, han gør det jo, du ved, han gør det for at støtte. Der er en person, der har lavet det. Jeg synes, det er så pissefedt at se, at man kan lave sådan noget sjovt her, selv som 30-årig og ældre. Man kan have det for den hyggeligt, og man kan have det fedt. Og jeg synes, det er fedt. Ærligt. Jeg har mistet 100 subscribers. Edit nu 300. Det er så stream. Det er fordi, sådan noget, jeg vil gerne en dag kunne gøre lidt eller ham. Du ved, gå ud, tage et fursuit på, eller et eller andet goofy, ikke? Du ved, bare for det første lige at støtte de folk, der laver det, fordi det synes jeg er det færre, man lige støtter dem, i stedet for et eller andet AI, slop, lort, pis. Men nej, jeg vil gerne kunne gøre noget af det, han gør, se, altså, når jeg simpelthen har følger og viewers til det, ikke? Men du ved, altså, gør sådan noget som det der, ikke? Og så tage et blåt eller pink fursuit på, gå den hele Viborg. Fucking fed video, ærligt. Det er fordi, at jeg vil gerne kunne gøre noget som det der på et eller andet tidspunkt, hvor man tager og bruger nogle penge, man har det for den hyggeligt, og du får en fed video af det, du støtter på folk, og alle elsker det. Nogen kommer til at hate, nogen til at sige, at man er cringe, og det vil jeg egentlig skide lidt op i low-comedy, fordi jeg synes, det er så fedt. Præcis det content, han laver specifikt, synes jeg er fucking cool, ærligt. Og det var faktisk bare det, jeg ville sige. Det er fordi, at jeg synes, det er så nice, det der med, at man kan gå ind, lave noget video, lave noget content. Jeg for eksempel, jeg ved, han har på hans second channel, det har jeg faktisk også lige gjort på min, jeg kan lige vise dem efter. Han gav mig en idé. På hans second channel, under hans beskrivelse her, der har han nogle subgoals. Han ser alt slippet i toilet, han har Nikos Nextbots, han har 10 timers Friday Night Funkin', du har alt sådan noget der, jo. Og det synes jeg
kamera, det fucker. Og det synes jeg kunne være så fucking nice, hvis man kunne sådan noget som det. Det er også snart hurtigt. Ja. Men nej, altså, jeg vil ønske, at du gør sådan noget som det. Jeg har faktisk nogle subgoals, du skal lige ind og tjekke det mod, hvis I vil. Yes. Men nej, der er det her, og jeg synes, det er så fedt, at man kan kunne arbejde på det og putte sådan noget ind. Og det vil jeg rigtig gerne selv gøre. For eksempel noget, jeg nok ikke kommer til, fordi det kan jeg ikke, det er at spille et spil i 7 dage i streg. Den kommer jeg nok ikke til. Men, du ved, at lave merch, at have et rigtig fedt community, at kunne gøre lige, hvad man har lyst til, uden nogen siger, det er pinligt, det er nederen, det er cringe, fordi ved du hvad, hvis der er én ting, der er nederen, så er det kraftedeme at sidde og tale lort om andre folk, fordi de har en anden hobby. De synes, det er fedt. Det er fordi, man synes, det er sjovt. Men det er fordi, jeg synes, det er så nederen, at jeg sådan nogen som mig, med for den mindstikker, skal være pisseparanoid, og jeg vil lave en video, hvor man måske gør noget virkelig cringe, som at tage et first view på et rundt i Viborg, eller at man fucking vælger at lave en joke med et eller andet brain rot, og det er fordi man reelt føler, at det er, hvem man er. Det er selvfølgelig fair. Det står man lov til at gøre. Selvfølgelig er jeg en skid bedre, fordi jeg var en periode, hvor jeg spurgte Daniel, efter jeg har set Cyberpunk Edge Runners, så sagde jeg, at han ikke bare tale som dem, fordi det lyder for den baner. Så siger han, Niklas, det er det mest pinlige, det er simpelthen så det er simpelthen det mest yndelige, du har spurgt mig om. Og så sagde jeg til ham, det kunne jeg ikke godt se, efter at have sat det højt. Men det var lige for at putte det perspektiv, fordi jeg synes, det er så nederen, at man skal have så mange tanker om og fordomme og sådan noget omkring folk, fordi man vælger at vil gøre sådan noget, som det han gør. For jeg synes, det er pisseinspirerende at se på. Og han har selv meget lyst til at gøre sådan noget som at, for eksempel, at gøre det her. Og så bare fucking hygge sig med det, jeg gør. Oh my god, this bad because I read this online, which is definitely not the case. Moral of the story, something like that. People have people have read something or seen something online and then they just believe, oh my god, this bad because I read this online, which is definitely not the case. Moral of the story, be nice to people, no matter what hobbies you are, no matter what you are into, no matter what I'm taking this. No matter who you are, no matter what your hobbies are, no matter what you are into, unless it is illegal or bad shit, just don't bully people, okay? I don't know how to end this video. Men nej, det er jo sådan, at jeg synes, at det er så fucking nice at post, fordi det er jo fucking banger, seriøst. Ærligt. Altså, helt ærligt. So guys, Furry MOV is now canon in the Stanleyverse, and I am looking forward to... Han er sådan lidt, jeg har ikke set ham i nogle år nu. Jeg fulgte med ham for nogle år siden, før han blev fuldtid på YouTube, hvor han havde et arbejde, hvor han havde en chillende chef, der var han til bare at være sådan lidt, ja, det finder mig op, og sådan noget der. Jeg fulgte ham lidt før han blev fuldtid på YouTube. Så glemte jeg lidt, han fandtes. Så kommer jeg tilbage til at se, at han har over 500.000 følgere. Og der tabte jeg lidt tråden, ikke? Også fordi at, fuck mig, jeg så ham før han blev sådan, altså jeg tror han havde sådan 100.000 følgere, da jeg så ham dengang. Men jeg havde ikke tænkt over det, da jeg så det for nogle år siden. Og det er lidt noget pis. Så det. Men nej, jeg gør lidt nemt og hurtigt. Fordi jeg gad gerne gøre noget lidt af det, han gør. Med alt mit overall YouTube, eller derfor jeg også har et par editer, der hjælper mig at til mine venner for at edit for mig. I gør mig fucking fattig, I gør, men jeg sætter pris på det alligevel. Jeg gad bare nævne det, fordi jeg synes, det er så nederen, at man ikke kan lave sådan noget her selv, og jeg ikke selv kan få lov til at gøre det, fordi man har så meget panisk angst og social angst at tænke på. Og jeg har prøvet at lidt væk fra. Eller derfor har jeg lavet den her video her, for ligesom at compensate for at, hey, eller ikke compensate, men det var for ligesom at være sådan lidt, hey, jeg kan lave det her. I det fornøjelse, hvis I vil, eller også helt det var. Jeg vil bare gerne lave noget, der er pinligt, og noget, der er sjovt, og så skal jeg have det sjovt med det frem for angst. Det er bare det, jeg vil sige, at I skal være klar på, at hvis I følger med her, der kommer til at være noget cringe shit på min Satan channel, og så kommer der til at være noget rimelig sjovt shit her på. Og ja, vær klar på det. Jeg lider ikke at have angst, og lider ikke at tænke på, hvad folk tænker, hvis man poster eller andet, det skal postes, det skal være sjovt og hyggeligt. Det var i hvert fald på den her video. Tusind tak, fordi I håber, jeg nød den. Hvis I stadigvæk har lyst til at følge mig, så følg nede i bunden, følg min main kanal, følg den her kanal. Jeg ender med at gå live på et eller andet tidspunkt på min main kanal, jeg ved ikke lige hvornår, som jeg egentlig havde sat en dato, men det sker alligevel, fordi at stress. Og så skal I være klar på, at ender med at komme med videoer her i løbet af de næste par dage på YouTube. Så følg endelig med, hvis I har lyst til at se det, og så må I have en rigtig god dag. Hej.